Hej alle sammen. Jeg er lige ved at få gaver ud i bilen. I dag den 24. nemlig. Det er juleaften, eller juledag, det er jo ikke aften endnu. Det er juledag. Jeg skal få alle gaverne derude, og så skal jeg hente Freja nu her. Min mor, hun kører lige ud og henter hende, og så jeg ikke skal tage bus og sådan noget nu. Det overgår jeg slet ikke. Men jeg vil lige få taget nogle af de andre pakker ud. Og så får vi hentet hende den tyk. Så lad os få gjort det. Lad os få sat gang i dagen. Jeg har lige været i bad, fra jeg, hun sover. Da jeg hentede hende, der sparkede hun mig lige i den ene nos, fordi jeg skulle bære hende. Så den er jeg stadig gået i. Men ja, jeg vil få noget tøj på. Og så venter vi egentlig bare på, at hun bruger mig igen. Vi er i gang med at pakke bilen nu. Og Freja hjælper til. Stop nu, mor og far. Skal far bære den nu? Ja. Nå, så var den ikke så svær, eller sjov at bære alligevel. Så er vi klar til at køre. Jeg skal lige smide den her skraldepose ud, og så kører vi til jule. Vi skal lige over til min mormor. Og morfar lige først, og så skal vi over til min onkel og tante, som vi skal holde juleaften ved. Der kommer mange, det er altid, når det er ved dem, ved min mors side, min mor og far ikke sammen, hvis I ikke ved det. Men når det er altid ved min mors side, så er der altid en hel del, så jeg tror vi bliver, jeg ved faktisk ikke hvor mange vi bliver, men vi bliver i hvert fald en hel del. It's Christmas time, ra-ta-ta, ra-ta-ta-ta-ta. Vi kom hjem. Jeg vil egentlig bare hoppe i sengen nu, for jeg skal redigere, og så vil jeg hoppe i sengen. Klokken den er ved at være 1 nu. Jeg har lige ligget her lidt i sengen. Hvis jeg lige hurtigt skal høre, hvad jeg har fået julegave. Jeg har fået gavekort. Jeg har fået en fucking lækker hovedpude. Så fik jeg nogle penge af min mor til en ny sofa, nu når jeg skal flytte. Lækkert. Der var en deo med det også. Og så den bedste gave om alle, det var en gave for Freja. En en lille maleri-agtig, hun har lavet i vuggestuen. Så ja, jeg tror, det var det. Jeg har sikkert glemt en gave. Det føler jeg har. Men det var det omkring det, jeg fik. Så det var lækkert. Så fik Freja også masser af legetøj og min gave til hende og sådan noget. Men ja, jeg vil hoppe i seng nu. Jeg er ikke træt. Freja, hun er gået helt kold. Vi fik op besøg julemand, og jeg ved ikke hvad. Stop. Tak fordi I så med. Vi ses i morgen. Hej hej.